Hej og velkommen til 5 minutter om ADHD og autisme. Og de her 5 minutter vil jeg simpelthen gøre alt, hvad jeg kan for at få enhver til at forstå lidt af, hvad det vil sige at have ADHD og autisme. For de fleste af os kender det faktisk godt. Vi forstår bare ikke, at det er sådan, det er. Hvis jeg nu for eksempel siger, da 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 da, så er der rigtig mange af jer, der allerede har i hovedet, da da. Og nogle af jer så tænker, hvorfor gør hun det? Når man har ADHD og autisme, er det tit rigtig svært at regne ud, hvad kommer lige om lidt. Og for nogen er det fuldstændig logisk, at selvfølgelig kommer der da da, når hun har sunget det andet. Vi tror, når vi går rundt i vores hverdag, så tror vi, langt de fleste mennesker, at alle de andre har det ligesom jeg. Og til en vis grad tror vi også, de tænker ligesom jeg. Så hvis der er et menneske, der græder, og jeg står og kigger på mennesket, så tror jeg, at alle de andre kan se, at jeg kigger på hende, og jeg tænker, det er synd for hende, hun græder. For nogen er det slet ikke den slags logik, man laver. Og jeg vil prøve at lave en lille bro, så enhver kan forstå. Alle, der har kørekort, mange, der har kørekort, har på et tidspunkt prøvet at køre på en helt ny vej uden striber. Gerne en motorvej, som er helt ny, og der er flere spor, men der er ikke striber på endnu. Pludselig begynder hjernen at tænke over ting, som du aldrig har tænkt over. Kan jeg vide, om jeg er lidt for langt til højre, eller lidt for langt til venstre? Er jeg det rigtige sted, hvis jeg skal overhale? Hvor langt ud skal jeg så? Og nu vi lige bliver i bil og den slags med striber, en helt ny parkeringsplads. Jeg har været ved, nu kan jeg ikke huske, om det var CD2 eller Bilka, en parkeringsplads, der var helt nyasfalteret. Hele den der kæmpe parkeringsplads, og der var ingen streger. Men der var jo de der skure til kundevognene. Folk parkerede, og jeg tænkte, hvad sker der for dem? Har de drukket hele baduljen? Folk kunne slet ikke orientere sig. Hvor er det, jeg skal holde? Så de holdt sådan zigzag dernedad, at det var næsten umuligt, man skulle køre sådan slalom for at komme ned og finde en parkeringsplads. Fordi pludselig så det, som du aldrig tænker over, som du bare gør, det bliver noget, du skal tænke over. Og det er sådan, det er at have den her stressede hjerne, uanset om det er på grund af ADHD, som gør, at hjernen drøner derudad, eller autisme, som gør det svært at regne ud, hvad det er, man skal gøre, hvornår. Jeg hørte en dame på et kursus fortælle om det her eksperiment. Jeg kan ikke huske, om hun havde lavet det, eller hun havde overværet det. Men det var et kursus om ADHD. Og folk var kommet ind og havde siddet i sådan en hestesko. Og folk havde fået at vide, at de kunne bare lade deres ting ligge. Og mange mennesker, ikke kun folk med diagnoser, mange mennesker har det sådan, at nå, men jeg vil gerne sidde her, for så skal jeg ikke dreje hovedet, eller så er jeg tæt på døren, eller det er for varmt derovre. Man vælger sin plads efter sådan, så man tænker, her har jeg det bedst, hvis man har muligheden for at vælge i hvert fald. Det har de også gjort. De har fundet deres pladser og lagt deres ting, og de har gennemført den første halvdel af det her kursus. Så havde de pauser, og alle blev bedt om at forlade rummet. Og da de kom ind, de havde også fået at vide, at efter pausen, så skulle de have en prøve. Da de kom ind efter pausen, stod bordene hulter til bulter. Stolen stod rundt i en hjørne, og bordene stod hulter til bulter. Alle deres tasker og papirer var samlet, og rundt omkring lå bare på gulvet. Og damen hun sagde, ja, nu finder I jeres pladser, og om 25 sekunder, så starter prøven. I skal alle sammen have en blyant kuglepen klar, og tiden er i gang, og hun kom med nogle flere instruktioner. Samtidig med det var der høj musik. Nogle blev sure. Jamen, hvem har flyttet mine ting, og det er mine private ting, og nogen har begyndt at stille op for alle de andre. Nu skal jeg ordne alle bordene for jer, der er der sket et eller andet. Og folk reagerede på mange forskellige måder. Og da prøven, hun begyndte bare den her prøve, og folk løb rundt og prøvede at skrive svarene, og det gik helt i kaos, og nogen blev virkelig vrede. Og så stoppede hun musikken og det hele, og så sagde hun, nu ved I, hvad det vil sige at have de her diagnoser, vi snakker om. Det er at blive revet fuldstændig ud af din komfortzone. Fuldstændig ud af det, du troede, du vidste, hvordan det skulle foregå. Pludselig så er det hele lavet om. Og så kræves det af dig, at nu skal du være klar til at manøvrere det her system. Nu virker det her for mange mennesker sådan lidt ekstremt. Ikke? Hvem vil gøre det? Men for mange mennesker, som har de her diagnoser, er det faktisk sådan, de føler deres hverdag. Vi kender det også, når vi er, nu er det en kvindeting, hvis vi er præmenstruelle, der er bare ikke nogen, der skal sige noget forkert til os, for lunden er bare så lille. Eller vi kender det, hvis vi kommer hjem fra en lang arbejdsdag, og det eneste, jeg vil have, det er ro, kaffe og avis, og slut. Og så kommer man hjem og har glemt, at barnet har børnefødselsdag. Man går fuldstændig, at man har bare sådan, jeg vil ud, jeg vil væk, jeg kan ikke holde ud at være her. Det er det, det vil sige
Det er de følelser, du kan genkende dig nu. Det er de følelser, du skal genkende dig for at forstå, hvad ADHD-autisme er. For det er hverdag. Det er hverdag for mange mennesker. Jeg håber rigtig meget, at jeg har bygget en lille bro her. En lille forståelsesbro, fordi det er faktisk hele mit mål med de her 5 minutter. Del det endelig, og kommenter også gerne, hvis du synes, jeg siger noget værre vås. Husk lige at trykke tommel op og abonner.